Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi sidder og spiller noget 5M, og inde på London Town RP, og I er velkommen til at smide en ansøgning til at blive whitelist. Vi spiller som min karakter. Jeg sidder i Gambino Radio lige nu. Så jeg er lige... Og der er OC, det skal vi ikke lige... Okay, så de snakker lige nu. De snakker lige nu bare lidt om en, der står på serveren, som der vil være spændende. Det er rimelig irrelevant, men ja, vi så spiller 5M, som sagt, og bange for kødet på motorvejen. For nogle gange flyver jeg bare igennem. Jens, hvor skal vi mødes? Vi skal lave det der. Og jeg kommer. Mig og Jens, vores bandeleder, vi skulle lave noget RP, så det tænker jeg lige, jeg smutter derover og så skal jeg lige mødes med ham. Hvor meget koster den her Demon Horse? Så Jens, nu er jeg ved at være med på garage. Kan jeg købe den? Er du ikke på arbejde? Jo, men jeg gør det ikke. Hej Jens. Hop ind. Skal jeg hoppe ind? Okay. Ja. Jeg har en aftale. Hallo. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Vi skal bare et eller andet sted hen. Og kører bare lidt rundt. Ja, som man lige sagde, så kører vi bare. Kom bare ind for safen. Jeg skulle da en pistol på mig. Det var selvfølgelig meget. Nå, hvor kan vi hen? Bare spilfanden, hvad det hedder, vent. Vi kunne også overtage Nationalbanken. Nej, det er dårligt rullepølse at overtage bankerummet. Okay. Nej, det er ikke dårligt rullepølse. Jo, det er. Fordi du er ordentligt syd for dem. Han sidder og spiser pizza, så... Vi har ikke vores rullemad i hånden. Jeg har ikke min rullemad i hånden. Min webcam boys, sorry. Okay. Hvad Jens? Den her mic, det er ikke den jeg snakkede, det er den jeg bruger til RP. Så det er den jeg bruger der, for den her mic, det bliver lidt lav. Kan jeg godt få vores bandebil? Så. Kan jeg godt få... Har du sgu allerede? Jeg har ikke den. Jeg må gerne pull op, hva'? Bare det kunne få den. Og hvis I kan skyde baggrunden, så er det bare noget ammunition med her. Så. Guten Tag. Så ja, vi spiller bare som Gambino, og det er faktisk rimelig fedt. Så... Chartan, så. Var det okay, eller hvad? Okay. Nej! Hvad du laver, man? Nu så lige sammen, det kan godt for dem. Skal vi chatte udenfor? Det er velkommen. Okay. Okay, det der, det er klamt, det der må... Men kan jeg ikke give dig en losing? Så er den der. Det må du så heller ikke, altså. Nå, okay. Nå, det var bare det for den her gang. Nu går jeg ind igen. Med bjælleklangen. Okay, nu er det der magter ikke, bro. Jens! Wallah akbar! Det var ikke en fucking Demon Hawk, jeg skulle have. Så? Det var en fucking Q7, slog jeg fucking sagde til dig. Du sagde Demon Hawk. Ja, men jeg rettede det. Jeg har lige overført 4 minutter til en fucking Q7. Kom lige over. Kom lige over selv med Q7. Kom her! Skyld! Nu skal bare Jensen skrive, at hun skal komme i rav. Okay, rolig. Kan du slå mig igennem, eller hvad? Jens, kom her og selv. Hallo igen. Ja. Selv mig lige. Det er Mike her. Kom ind. Kom ind. Hvorfor skulle jeg egentlig komme i radio? Eller vi alle Det er sammen? lige meget. Okay. Gå ind den anden vej. Gå ind den anden vej, boys. Det sidder bare og troller ham. Må jeg lige hurtigt snakke med dig i 2 minutter? Hvad? Nu gør mig selv meget den der Q7. Hvad
Den ligger Jens, fucking godt på vejen. jeg kører lige op på marken, hvis det er. Ja. Bare sig, hvis der er nogen deroppe. Ja. Okay, så vi skal op til Kukamarken. Vi ejer Kukamarken, og så det er rimelig fedt, at vi ejer Skal vi lige hoppe? Kukamarken, så. Hvem tager en billede ud først? Jeg tager først. Ja, nej, okay, men jeg har lige taget en ud. Bare lige gå ned med. Jeg skal op. Ah! Hvor er det snak? Kan du huske, at vi der skyde? Ja, det snakker vi ikke om. Hvad Det snakker siger vi ikke du? om. Det snakker vi ikke om. Skyde i går. Du er bare en idiot, du er. Jeg kan godt fornemme, at Det var faktisk det her, fucking det tager sjovt. vi lige... Skal vi lade det igen? Undskyld for radioen, boys. Undskyld for radioen. Jens, han blev sgu da fucking sur, gjorde han ikke? Nej, det gør jeg ikke. Det var ikke godt. Ja, det snakker jeg ikke om. Det der får jeg bare lavet. Sådan der. Nu kan vi ikke lige høre radioen, fordi det magter jeg ikke lige. Nu skal vi op på markerne, så... Yes. Jeg tænker bare lige at gå derop. Og ja. Så lad os lige tage derop. Jeg streamer 5M senere i dag, så tag du mærke som jeg streamede i går. Jeg kommer til at streame det i dag. Der tog jeg lige en larm. Ja, nice. Nice, at mine øjne lige faldt ud. Jeg er heroppe nu. Der kom Lamboen. Ja. Vi burde ikke ryge igennem jorden. Mine øjne burde ikke falde ud, men det skulle godt være, at den gør det. Jeg vil bare tage den lidt langsommere, kan jeg godt fornemme. Hvorfor? Og jeg kan godt fornemme, at vi klipper bare i det her. Ja, vi vender lige tilbage, når vi er deroppe. Så er vi ved at være der. Jeg har lige taget mit webcam af, fordi at... ja, det må jeg lige undskylde, men det er med, fordi at det virkede ikke ordentligt, og så skulle jeg til at... Ja, det magter jeg ikke lige, så ja. Jeg har 110 blade. Okay. Ja, hvad? Hej Jens. Okay, jeg kan godt fornemme, at jeg lige skal ordne radioen. Så jeg ordner lige radioen, så kommer jeg tilbage. Øj, for satan. Sådan der, drenge og piger. Nu er vi nede i Midtby. Jeg har farmet bare noget kokain deroppe. Hvad fuck? Så nu skal vi se, om der er nogen, vi skal tage i noget. Og ja, det bliver spændende. Jeg tænker, vi kører. Der er en der i hvert fald. Jeg tænker, vi kører hernede. Vi er hernede nu. Jeg tænker, vi skal lige se, hvad der sker. Nej, goddag. Nej, det er ikke. Det er jeg ikke. Hvordan har du så i dag? Det lyder fint. Ja. Okay. Det er godt at vide. Er det The Lost? Ja. Okay. Okay, så vi er allies med The Lost, så... Okay. Nå, men du må have det. Jo, tak og lige måde. Jo, tak du. Vi er... der er politi, vi skal ud og... Hallo, drenge og piger, vi skal ud og... Jeg kan fornemme, vi skal ud og... Fuck med politiet. Vent, okay. Må jeg lige få min bil ud? Det kan godt gå noget tid, så... Det her, det er bandebilen, som du får, når du kommer ind i banden. Det er også en Bentley. Den er lidt langsommere, og den bremser og drejer af helvede, så... Ja, i hvert fald når den er i høj fart, så... Og den skrider ud hele tiden, så... Jeg har læge in-game. Jeg ved ikke hvorfor, og jeg får bare løn som politiassistent. Det er fordi, jeg var politi. Hvis jeg vil se noget RP som politi, så skal jeg nok prøve, men... Ja, det er lidt op ad bakke. Nu må jeg lige se her, hvad der sker i Midtby. Lad os bare få noget random RP her. Random RP.
Goddag. Goddag. Er det din kværn, eller hvad? Nej, den stod bare... Stjæler du, eller hvad? Nej, den står... Der var en, der satte den lige der. Tog en bil ud. Satte jeg den bare der. Okay. Så den ikke stod midt i det hele. Hvad er du med? Er du med en bande, siden du går i blå? Nej, jeg kan bare godt lide farven blå. Okay. Sygt nok. Min bil er der. Dommeren, hernede. Goddag. Goddag, hvad der er jo sådan dags. Er det fandme en lille dreng? Jeg går noget dårligt forkert og spiller. Ham der Spiller superstar. Ja, ham der superstar inden for den. Hvis der ikke er ruder, så tag et billede af det på den der F12-menu. Eller nej, F12. Men stadig- Nu vil jeg i hvert stadig fald til en anden gang. Ja. Ens liv. Det er jo set, det er jo set. Det er bare Ja, gerne, det må det jeg var undskylde. gerne lige visitere dig, og bare om se, om du havde noget på dig. Ja, nå, jeg har... Kan du ikke bare give den? Okay. Jeg kunne godt bruge stadig våben. Kører du min bil, eller hvad? Kører du min bil? Gud er hans bil! Ud af min bil, bro. Ud af hans bil! Ud af fucking hans bil! Ja, jeg magter ikke. Men der skal jeg efter ham, der skal jeg efter ham. Han tager min bil. Og men er du sindssyg? Det kan godt være, jeg kører den her, men det er jo min bil. Det er jo min bil. Jeg ser ham, så skal jeg snakke med ham. Det kan jeg godt fornemme. Han kørt herop, men... Nej, okay. Nej. Fuck. Okay. Nå, det er amerikansk tema, så ja. Okay, bro, jeg kan godt mærke, at ham skal jeg fandme have fat i. Hvor skal vi køre hen? Hvad laver du, bro? Men hvad laver du? Er du dum? Er du dum? Nej. Jeg må ikke sådan. vi kører ned og tjekker ved Grove Street. Det kan jeg godt fornemme. Ned og tjekker ved Grove Street. Eller hvad? Skal vi det? Skal vi det, drenge og piger? Vi skal det. Vi gør det bare. Så hernede var Olsbanden. Olsbanden havde vi inde på vores server. Så er jeg glad for, at de ikke er herinde med, mand. Prøv lige at overveje alt det der alligevel. Så det er bodyguards. Og de har en der Olsbanden bil, som jeg så tidligere. Og de lavede det kun til sig selv. De lavede kun alt det der custom til sig selv. Så ja. Det mener du ikke. Det fucking mener du ikke. Prøv at mærke, at det er lidt akavet. Den kører. Vi må alligevel gøre pause. Det står der, så. Jeg tager min kont 18. Den er bare meget bedre. Generally. Det kan godt være, at jeg lige skal unmute min radio. Benzindunker. Lad være med at skygge med dit svin. Afdanke kælling. Og I snakker lige ordentligt, I har GoPro på. Ikke? Ja. Tag sådan der til hinanden. Slap nu af. Jeg kan godt fornemme, at ellers så får jeg bare lige Jensen over. Ham har en sigte på mig, det svin. Hvor er du? Det er ikke. Hvorhen? Jeg er Midtby kommer. Tjek den bare på dig, bro. Han har lyserød hjelm på. Lyserød hjelm. What the fuck, han er lige kommet, luk. Svin. Han er lige lukket af, tror jeg. Han der med stod lige der. Nej. Han er lige lukket af. Jeg vil bare have det fint.
Det her, det magter jeg ikke. At man Hallo, vi ryger skal lige igennem finde jorden hele Hassan. tiden. Ærligt. Hvor er du? Hvor er du? Jeg er lige bag dig, jeg er bag dig, jeg er bag dig. Ja. Hvem fuck er Hassan? Han snød mig. Han sagde, at han kunne køre 550. Jeg kunne ikke engang få den op på mere end 400. Hvem er det? Jeg ved det ikke, det er den der Hassan. Han går med en fra, hvad fanden er det, banden hedder? De røde ting der. Jeg har en idé for Den røde mafia, den røde mafia, den Ja, røde... den røde mafia. En fra den røde Okay, mafia. okay. Kan du efter mig for helvede din Ja, afstand? der er en fra den røde mafia. Han ved godt, hvem han er. Okay, det der, det gør ondt i ørerne. Det må jeg undskylde. Jeg skal nok få snakket med Jens, ham der styrer det hele, så... Så ja. Ej, ups, jeg skulle bare parkere. Jeg prøver. Vi prøver at få politiet. Vi skal lave nogle fake calls. Er I klar, boys? Bro, Goddag, bro. hallo, jeg tænkte på, om jeg ikke kunne joine jeres bande. Der skal du ikke snakke med mig om. Kunne du også måske give mig nummer på ham, jeg kunne snakke med? Okay. Hvem er det her? Det kunne ikke noget være en rød mafia. Er det? Det er fordi, jeg er ikke er særlig gode venner med mafiaen. Giv mig lidt 2 sekunder. Jeg skal lige i min radio, du ved. Ja, selvfølgelig. Hvorfor barber de bare løg? Okay. Hvad du vil da? Hvorfor er du ikke gode venner med mafiaen mere? Nej, mange venner, vi har fucking, vi har voldtaget dem fuldstændig. Hvorfor er I det? Vi har bare været oppe i bandekrig med dem, og så var fuldstændig blevet, så smadrede vi dem bare fuldstændig. Vandle. Du skal kraftedeme ikke kalde mig røvhul, er du med, eller hvad? Oh my god. Jeg undskylder ham der, bro. Fucking lorte, mand. Jeg knipper ham og boller ham direkte op i røven med håndjern på, og det kan jeg godt for dem. Skal jeg skyde ham, eller hvad? Ej, han er med i min bande, desværre. Hvis han ikke var, så måtte du godt. Prøv at nu går du væk, din navndanke lille numse, går. Hvad du? Skal du pege våben på mig? Ja, jeg er i din bande, hvad vil du gøre? Jeg er i din bande, hvad vil du gøre? Er der tænkt jeg nok? Skrid med dig, mand. Er du skyd med? Ja, det er fint, bro. Lille lortekværn. Hvad fanden er din bil? Er den sorte? Hvad? Hvad for en bil er din? Det er en Audi derhen. Du skal fandme ikke skyde. Hold du din kæft? Hvad du siger til mig? Snakker du pænt nu? Behandler du mig som en lille baby, eller hvad? Nej, Hvem tror jeg det? Du prøver at spille sej, eller hvad? Ja, gå tilbage og kør på den lille baby scooter, mand. Skriv med dig. Cyber. Hvad du siger? Ikke engang min, jeg var selv den her så. Hvorfor dem du var så... for satan. Fandme fortjent, mand. Det er lortet. Det er dem, mand. Ej, den tror det mafia, det der. Fuck. Er det? Dem er jeg gode venner med. Hvad så, bro? Hvad så? Hvad er det fandme fortjent, at de kørte ham dernede? Ham der, de kørte ned på skulderen, han har lige skudt med en rode, mand. Fandme fortjent. Forsvandt bare midt i hele vejen. Fucking lortet. Ved du, hvor Jensen er? Nej, det gør jeg ikke. Hvad er det, ham der? Det er for min egen bande. Og så kommer han og spiller sej, og så fucking skyder han min fucking rode, mand. Han er fuldkommen dum. Okay. Vi fik noget random RP.
Jeg ved ikke, om det der det er en for vores bande, så ham kan jeg lige snakke med, hvis det er. Så længe han ikke går ud på motorvejen, for det kommer ikke til at magt. Han flygter mig. Giv mig 2 sekunder, dreng. Dreng og piger. Ej, okay. Så falder jeg igennem jorden. Det er også uheldigt. Yes, så er man her. Random RP. Er I klar eller hvad? Er du satan tæt på, hva'? Han er her til min bandeleder. Goddag. Halløj. Hvordan har du det? Hallo? Fint dem der. Ja, har du også okay. Nice. Hvad så? Hvad så? Skal du købe noget? Nej. Ikke lige nu. Skal du gerne købe eller sådan noget? Nej, jeg har knap 1 mil, så desværre. Men Så kan du da købe sådan en sms eller sådan noget der omkring. gør det? Jamen en Jeg sms har er sådan en 1,3 eller sådan noget. Jeg har en Okay. sms uden skud, jeg har en sms Ja, uden og det er jo skud. selvfølgelig for ny, ikke? Så du kan jo bruge den prisen. Vil du købe en sms uden skud? Så. Hvorfor lige sms, bro? Køb noget, der er Hvor meget giver sådan en? Hvor meget koster det? det? er dejligt. Det er sådan en lille en. Du kan have den overalt. Du kan have den i underbukserne, og den er bare hurtig. Det kan man også med den her, bror, mand. Hvis du heller en combat. Ja, også sådan en her, også sådan en her. Ah. Er det ikke en tung pistol, det der? Jo, den er tung en. Dem har jeg mange af. Hvad for en Har du? bedst? MK eller tung? AMK. Nej, eller... Det er derfor, vi knipper alle, bror. Det går bedre. Gør den. Ja, Hvor meget skal jeg give for MK... Nej, en SNS uden skud? Det ved jeg ikke, at lootet for en eller anden. Hop ind i bilen, så finder vi ud af noget. Bro, du kan også godt købe noget af mig, jeg har sådan fucking 10 af dem. SNS? Nej, Okay. ikke næsten. Jeg Nå. har nogle, der er meget vildt. Bare kom her, følg efter os, Okay. Hop ind eller følg efter os. Kort til den her garage før, så hvorfor, okay? Altså, jeg kan få en af jeres nummer, så jeg kan godt sige noget. Jo, bare kom. Bare tag mit nummer, er du klar? Vent det. Ja, bare nummer, kom med det. 6 0 3 2 8 5 1 4. Og jeg hedder Salomon, eller bare kald mig Fruto eller et eller andet. Okay. Eller hvad er I med i? Vi er ikke Ikke med, nogen band, vi er bare brødre. Ja, vi brødre. Wallah, mig gå med. Sådan der. Ah, Godt. sorry, bror. Ja, men fortsat gutter, ikke? Ja, lige måde, bror. Du Jo, kan tak. godt rulle med os, men du, ja, altså. Så er Ja, sådan skal der. du noget at rulle? Så for satan, voice. Jeg får... Okay, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har optaget, men jeg får også nogle penge derfra, så... Det får man bare, når det er, man er content creator. I er velkommen til at komme hen. Jeg tænker... Jeg ved ikke, hvor jeg skal køre hen. Jeg kører bare et sted hen, hvor jeg lige kan slutte videoen, ikke? Og så lige om til en gyde en gang. Alle dem, der kommer derom med dem, plaffer jeg bare. Nogen, der følger efter mig, vent det. Nå, gutter. Du kan købe noget af mig, mand. Ja, for hvor meget? Altså, jeg har 980 k på mig. Eller ikke på mig, men 980 k, det er det, jeg har. Og så har jeg også noget coca, Jeg skal lige se, hvad jeg har. Ja. Jeg har 60 stykker coke på mig. Jeg har... Alt i alt har jeg 130, og så... Nå, hvad var det, jeg skulle købe? Skulle jeg købe en pistol eller sådan noget? Okay. Jeg har en appelsin body, det er hvad det AP-pistol. Så har jeg Desert Eagle, og så har jeg MK2, og så har jeg tung pistol. Altså, jeg har en... Jeg ved ikke, hvad jeg har nok, men... altså, hvad billigst? Hvad er billigst? Altså, de
skud der. Du kan godt bare få pistolen. Ja. Og så kan man måske få, 20 skud for noget coca eller sådan noget. Ja, du kan give mig alt dit coca. Hvor mange coca har du? 130 blade. 130. Ja, jeg skal lige se, om jeg har det. Ja. Yes, 130 blade har jeg. Fuck, jeg har egentlig lagt mærke til, at jeg er fucking rig herinde. Du kan bare få den. Du kan bare købe den her for 900k, den her Mark 2. Der skulle fandme en aftale. Får jeg skyde med? Ja, selvfølgelig. Nej, jeg ved ikke engang, om jeg har skud til den, så sikkert. Okay. Let's go, boys! Jeg er fucking rig herinde, skal jeg lige. Jeg har 32 mil. Det er fandme aftale, bro. Det er sindssygt. Let's get it, boys. Har du skud? Nej, bro, du får en Desert Eagle, den er meget vildere. Okay. Der er skud til. Yo, chuck. Hvad, er det bare mobile pay 900k? Ja. Okay. Du kan bare lige spørge mig i det. Okay, ja, det er rimelig nemt, ja. Vi spørger bare lige om sundhedskort. Jeg har spurgt. Der kommer ikke noget frem, hvis du forstår. Det er selvfølgelig det. Gør der ikke det? Nej. Vent det. Jeg gør det bare sådan her, fordi at... gør sådan her. Kommer der noget? Okay. Check for det. Okay. Så 1, 2, 9, det er 9.090 Bum. Indtægtsnummer. Er det ikke så bare 1, 2, 9. Fuck, jeg skal have fat i en fandme sådan to, ordentlig fucking... Okay. Jeg skal fandme have fat i en tommækkerne i dag. Nå, for satan da. Hvad, kan du bare lige sige nummeret? Det virker ikke, hvis du står. Bare sig det. Det er 57. 96. 68. 65. 57. 96. Sådan der. Fik det på dig. Ja. 5 mænd også. Jeg gætter lige her. Jeg har noget boys. Jeg har noget coca. Selvfølgelig. Jeg giver dig det coca. Ja. Okay, hvor meget skal du have? 100? Ja, giv mig det. Okay, det giver jeg bare 100. Tak sådan der. Jeg er så lidt. Det skulle være en anden gang. Fuck, jeg fik det billigt, drenge og piger. Det fik jeg fandme billigt. Vi skal lige have lagt det. Åben bagagerum, læg. Desert Eagle Armor 100. Læg. Desert Eagle Body. Let's go, boys! Det er fandme en aftale. 900k. 900k. Det er en aftale. Øj, nu tabte jeg lige ud. Det var det for i dag. Jeg håber, I har nydt videoen. Og så må I have det, som det ser ud. Rigtig godt. Så ses vi bare i næste RP-video. Farvel.